Velkommen til en Calvin video. I denne video skal vi tale lidt om forespørgselsfunktionen. Der er en ny funktion, der er tilgængelig i Dynamic VVS og L. Forespørgselsfunktionen går i sin enkelhed ud på, at når man har regnet sin kalkulation i Dynamic, har man nu mulighed for at sende en forespørgsel, som er en vareliste enten til en grossist eller en leverandør eller begge. Når man sender ens forespørgsel til grossisten eller leverandøren, har de nu mulighed for at prissætte den. Når de så har prissat denne forespørgsel, så sender de den retur til en, hvorfra man kan indlæse den på sin aktuelle sag. Hvis man har sendt forespørgselen til flere grossister og leverandører, modtager man også flere tilbud. Tilbudene kan så behandles ind i forespørgselsfunktionen, og når man har lavet den rigtige sammensætning af varer eller priser eller hvad det måtte være, kan man overføre den til den aktuelle sag, således at ens materialeindkøb kommer til at svare overens med det, man har indregnet på sagen. Vi starter med første del af videoen her med, hvordan man aktiverer den forespørgselsfunktion, og hvordan man opretter en forespørgsel, og hvordan man sender den til en grossist. Anden del af videoen kommer til at handle om, hvordan man så modtager tilbud fra grossisten, hvordan man indlæser forespørgselen eller tilbuddet, og hvordan man så overfører det her materialesammenlægning til den aktuelle sag, som man gerne vil have, og hvordan man så overfører dem direkte på sagen. Men vi begynder med del 1. God fornøjelse. For at kunne oprette en forespørgsel, man kan sende til grossisten, er det nødvendigt at tænde for forespørgselsfunktionen. Forespørgselsfunktionen tændes op, hvis man står på hovedmenuen, op under opsætning. Når der vælges opsætning, så vælges der dernæst brugeropsætning. Under brugeropsætning, nogen vil måske have været herinde et par gange, i hvert fald nede i højre hjørne under sagsoversigt/hovedmenu, der er en kasse, hvor der står vis forespørgsel i hovedmenuen. Hvis man aktiverer et flueben i kassen her og går op og trykker afslut op i højre hjørne, så vil man kunne se, at man har fået et fanblad mere synligt, der hedder forespørgsel. Når jeg trykker på forespørgsel, så er jeg inde under selve funktionaliteten forespørgsel. Det første man ser her midt på siden her, er en liste over de forespørgsler, man har oprettet. I og med at vi ikke har oprettet nogen forespørgsler endnu, så er der heller ikke vist nogen forespørgsler. Herovre til højre, der har vi nogle knapper, hvor man har mulighed for at oprette en ny forespørgsel, åbne en forespørgsel og slette en forespørgsel. Og til sidst der har vi en, der hedder indlæs fra grossist/leverandør. Den funktion, det er den man bruger, når man skal indlæse sit tilbud. Man får retur fra ens grossist eller leverandør, når de har prissat ens forespørgsel. Den knap vender vi tilbage til i del 2 af videoen. I første omgang skal vi oprette en forespørgsel, og det gør vi, hvis vi går op og trykker på den, der hedder ny forespørgsel. Jeg har mulighed for at oprette en forespørgsel på de sager, jeg har oprettet. Det er jo hele grundlaget for at kunne oprette en forespørgsel, det er, at der ligger en sag herinde i forvejen. Hvis jeg vælger den, der hedder august test, og så siger jeg, at den her sag kunne jeg godt tænke mig at oprette en forespørgsel på. Jeg kan gå herop og ændre navn, hvis jeg har lyst til det. Nu lader jeg der bare stå test, det lyder fint nok. Og så går jeg herop i højre hjørne og trykker opret. Når jeg trykker opret, så får jeg et billede her over min forespørgsel. Der står op i højre hjørne heroppe forespørgsels navn. Og jeg kan se hernede, der er 13 varer på den her sag her. Og det er jo, som sagt, en forespørgsel er jo egentlig en materialeliste, man sender til grossisten eller leverandøren, som de så prissætter. Ud fra den her materialeliste, lad os kalde den det, der kan man redigere, hvorvidt at man vil tilsætte alle varerne til grossisten eller leverandøren. Jeg kan kigge hernede og så sige, at der er noget markeringsbånd her, der ligger en rulle på lager, så det er der ikke rigtig nogen grund til, at det giver pris på. Det har jeg masser af, eller jeg køber det måske et andet sted. Så jeg markerer linjen og trykker delete. Når jeg trykker delete, så fjerner jeg den her vare fra forespørgselen, så den kommer de ikke til at modtage, hverken grossisten eller leverandøren, så den prissætter de ikke. De øvrige varer her, når jeg kigger nedad, det ser ganske udmærket ud. Jeg kan se ud til højre her, varerne oprindeligt fra den sag, jeg har kalkuleret, hvor varerne kommer fra, men det kan man sige, det er sekundært. Vi sender jo i hvert fald, det er de her varer, jeg vil have pris på, og det er derfor, det er dem, jeg sender afsted. Så når jeg er tilfreds med indholdet her, så skal jeg gemme den ud på min maskine, så jeg kan sende den. Så jeg går heroppe i toppen og trykker gem forespørgsel. Den her forespørgsel, jeg oprettede, den gemmer jeg i første omgang ud på mit skrivebord, fordi så kan jeg finde den igen herude. Og så kalder jeg den, lad os kalde den forespørgsel
august. Og så gemmer jeg den ude på mit skrivebord. Nu trykker jeg gem. Og så er den gemt ude på mit skrivebord. Når jeg skal sende den her forespørgsel, så kan jeg sende den til alle grossister og leverandører. Når jeg har trykket gem, så har jeg ikke gemt den til nogen bestemt leverandør eller grossist. Så når jeg opretter en mail, enten via Outlook eller Lotus Notes eller hvad det måtte være, så vedhæfter jeg den her forespørgselfil og sender den afsted til grossisten eller leverandøren. Når de modtager den, så indlæser de den deres system, så de kan prissætte den. Det der så bliver, det er, når de sender en retur til os, så skal vi så indlæse den i vores system. Og det gør vi, som vi tidligere var inde på den her knap her. Men det vender vi tilbage til i anden del. Ellers skulle vi være i stand til nu her til at tænde forespørgselsfunktionen op under opsætning af brugeropsætning og sætte flueben, så vi får fanbladet frem, der hedder forespørgsel. Og vi skal også kunne oprette en forespørgsel på baggrund af de sager, vi har oprettet hidtil. Men det var slutningen på første del. I anden del af videoen her skal vi behandle de tilbud, vi får retur fra grossisten og leverandøren, efter de har behandlet og prissat vores forespørgsel. En indlæsning af tilbuddet foregår via forespørgselsfunktionen igen, så vi bevæger os om på forespørgselsfunktionen igen, og vi kan se den forespørgsel, vi oprettede i første del af videoen her. Som nævnt i første del af videoen, så skal vi have indlæst de tilbud, vi får retur fra vores grossistleverandør via den funktion herovre i højre, der hedder indlæs fra grossistleverandør. Så hvis jeg trykker her, så får jeg et vindue frem, altså en almindelig stigefinder, der hvor man enten gemmer eller man indlæser filer. Det er sådan, at den forespørgsel, jeg sendte afsted tidligere, den har blevet sendt til grossisten eller leverandøren. De prissætter dem, der har modtaget den, prissætter den så og sender en fil retur. De filer, dem tager jeg fra mit mailsystem og kopierer ud på mit skrivebord eller en anden mappe, så jeg kan se den fra en stigefinder. Nu står jeg på skrivebordet her, og jeg har lagt nogen herude på mit skrivebord. Og så forespørgselen hernede, der hedder august, det var den oprindelige, jeg har sendt afsted, og så har jeg ikke mindre end 4 forskellige tilbud, eller fået 4 forskellige tilbud retur fra min grossist og leverandør. Men jeg starter fra en ende af, jeg vil jo gerne indlæse alle forespørgslerne. Man kan sige, at der er ikke nogen risiko for, at jeg får indlæst en forespørgsel på den forkerte, eller et tilbud på den forkerte forespørgsel igen, fordi at de er bundet sammen på et unikt nummer, så jeg kan ikke indlæse et tilbud på en forkert forespørgsel. De indlæser sig korrekt. Så nu vælger jeg den her forespørgsel august og trykker åben. Og så skulle den meget gerne indlæse sig på min sag. Det gør den også. Den hoppede ind på sagen her tidligere her. Nu er der kommet nogle andre faner, der står tilbud modtaget. Og der står tilbud her fra Brødren Dahl, og der er noget prissamling, ting og sager. Jeg vil igen indlæse de øvrige tilbud, så jeg trykker afslut herover igen. Foretager den samme øvelse igen. Trykker indlæs fra grossistleverandør. Kører ned her i bunden her, og så vælger jeg bare, nu tager jeg bare 4'eren her og trykker åben. Det var så et hilsetilbud, jeg trykker afslut igen. Indlæs fra grossistleverandør. Det er jo fordi, jeg kunne lægge alle sammen ind på én gang. Så jeg vælger tilbud 3 nu, og trykker åben. Og så blev den lagt sig ind her. Og så trykker jeg, det var en ARO, der kom ind. Jeg trykker afslut her igen, og så indlæser jeg det sidste tilbud, jeg har modtaget. Og det må være den, der hedder tilbud 2. Og så trykker jeg åben. Og nu kan jeg lige prøve, nu prøver jeg lige for sjov her. Hvis jeg har indlæst et tilbud her, nu trykker jeg afslut. Jeg har indlæst de her 4 tilbud, som jeg har modtaget. Hvis jeg trykker afslut igen, og prøver at indlæse et tilbud igen, tager den hernede, jeg skal bare tage den første her. Hvis jeg prøver at indlæse det første tilbud igen, så får jeg at vide, at du allerede har introduceret et forespørgsel, vil du indlæse den igen. Det gider jeg ikke, for jeg har jo indlæst den en gang, så der skulle være styr på det. Så man kan, hvis man har indlæst tilbud en gang, så overskriver man det igen. Medmindre man gør det manuelt. Så jeg trykker nej her. Godt. Jeg åbner den her forespørgsel her. Herovre. Trykker åben. Og nu kan jeg se, at jeg har 4 tilbud her. Jeg har et for Hilse. Der er 3 erstatningssvar, og der er 4 ukendte. AO, de har 1 erstatningssvar og 9 tilbudsvarer. Jeg kigger herop. Og Brødren Dahl, de har det samme som AO. Og Solar, nogle af det samme, det har 1 erstatning og 11 tilbudspriser. Og så har jeg nogle forskellige priser nede, så jeg kan samtidig også se, når jeg skifter mellem dem her, min listepris sendt, og så kan jeg se min kostpris i alt, hvor meget jeg skal give for det. Den her kostpris i alt kan selvfølgelig også variere, hvorvidt de prissætter alle de linjer, jeg har sendt, eller kun en enkelt af dem. Men når jeg lige klikker igennem her,
Så Hilti er jo væsentligt billigt, men de har også kun prissat 3 forskellige varer. Brødrene Dahl var det ikke dem, du skal se her. Brødrene AO, det var 430.000 herovre. Brødrene Dahl var 431.000. Solar var 417.000. Så som udgangspunkt ligner det, at Solar det er de billigste. Jeg kan også gå over på den her prissammenligning her, og så sige her, hvor er varerne billigst her. Nu står Hilti, fordi de står til 0 kroner hele vejen ned, mens jeg kan kigge ned. Jeg kunne se Solar den væsentligt billigere her, når jeg kigger i forhold til A og O og BD, når jeg kommer ned her. Så som udgangspunkt her, når jeg laver min forespørgsel, så siger jeg, at jeg helst vil købe varerne ved Hilti, fordi det er de rørbær, jeg plejer at bruge, og hvad det ellers må være fra Hilti, så dem sætter jeg ind som første prioritet. Det vil sige, de varer, som vi har givet pris på hernede, det er dem, der kommer ind, og det er så erstatningsvarer, fordi det var det, de var prissat som. Dernæst så vælger jeg, at de øvrige varer, de skal købes af Solar, så lægger jeg Solar ind på listen. Så nu har jeg lagt den sådan, at jeg vælger Hilti-varerne som prioritet 1, og dernæst som Solar, og så kan man sige, så lægger jeg ned de 2 varer, som Hilti er prissat, de ligger her, og så de øvrige, de fra Solar. Nu kan man sige, nu har jeg behandlet min forespørgsel. Nu vil jeg gerne overføre det til min sag. Hvis jeg vil have mærke tilfreds med det her varemix og prismix, trykker jeg overføre til sag her. Du ønsker du, ja, det vil jeg gerne. Så trykker jeg ja. Så bliver det egentlig lagt på sagen. Herude til højre kommer der så endnu et fanblad til syne, der hedder resultat af forespørgsel. Så kan jeg se, når jeg har importeret det på min sag her, så kan jeg se, hvilken priser jeg har importeret, og hvordan de er kommet ind, og hvilken kostpriser der er inde. Skulle jeg blive i tvivl om, hvad mit oprindelige tilbud, hvordan det så ud, eller fortryder jeg den her indlæsning her, så kan jeg trykke gendan herop, og så vender tilbuddet tilbage til det originale. Det vil sige, at varerne ikke er Solar længere, og de heller ikke Hilti-varer. Det var dem, som der er sendt forespørgslen afsted. Men ellers nu har jeg overført det til sagen, og jeg er fortsat tilfreds med det, så trykker jeg afslut, og så trykker jeg i gang med sager. Så har augustsagen her, den har ændret materialemæssigt til det, jeg har overført på sagen. Så kostprisen svarer overens med det, vi så tidligere her. Så nu har jeg de varer, jeg har fået tilbud på, og fået priser på, og eventuelt erstatningsvarer. Dem har jeg nu indlæst på min sag, så når jeg drifter den her sag her, så kan jeg principielt bruge den vareliste, der er i Calvin, til at købe ind efter. Så fremadrettet burde det være et vigtigt værktøj til at styre ens vareindkøb, så kan man holde styr på det undervejs. Men det var alt for del 2. Vi skulle nu være i stand her i del 2 og kunne indlæse de her tilbud for tur fra grossister og leverandør, hvordan vi laver det her materiale, mix ind under forespørgsel, og hvordan vi overfører det til sagen. Det var alt for del 2.